Ja, vi har så tænkt os at spise nogle Carolina Reapers. Verdens stærkeste chili. Ja. Så ja, Simon Bergman han kunne desværre ikke være med at tage i dag, men vi gør det bare ud. Ja, det gør vi nemlig. Så godt nok så ud. Shit. Nu må du ikke sige dine fingre ud efter. Nej, det går nok. Så Du glemte at skylde dem først. Nej, vi gør ligesom chili guys. Vi skyller dem bagefter. Det er klart, kom med det. Du spiser vandet. Oh my god. Okay. Skal jeg tage en soda? Ja, det skal jeg nok. Okay, jeg tager den nok. Ej, det er min grønne og muligt. Skål, Laurits. Reglen er, at vi skal spise eller tyk i 10 sekunder. Ja. Og så ser vi på det. Skål. Hvor er brækposen? Det tager vi bagefter. Skål, Laurits. Skål. Nu må jeg med. Det smager rigtig godt. Ja, Well, har meget, snak med. meget Ja. rød peberagtigt. Ja, faktisk, ja. Nej. Jeg kan sagtens spise på hjemme. Rigtig god. Chili. Ja. Han åbner virkelig i luften. Rigtig god til en salat. Ja, det vil jeg sige. Hvad var det sidste? Fuck, hvor er det bra. Må du nu? Ja, Har du nu? jeg er lige. Det er godt nok dejligt. Hold op. Find nogle glas også. Ja, den er virkelig god. Virkelig god chili. Tak. Og så er den rigtig god med sådan noget fløde her til. Hvad får du ud? Jeg vil dø. Min hals. Nå. Ja, så kan man jo også vælge at spise sådan noget. Have dejligt is her til. Jeg er det dårligt, mand. Shit. Fuck, det brænder. Det bliver ved så lang tid. Ved det ikke. Jeg vil slå på bord. Mine læber, de er helt... Ej, wow. Vi har så har nogle kommentarer til den her chili. Au. Er du stærk? Hvad siger du? Hvad siger du til den? Ja. Jeg siger, at jeg synes ikke, man skal prøve det her derhjemme. Men at du er en hård fyr. Wow. Ja. Så er nogle fætter her. De har altså ikke følt med børn. Det er de ikke. Åh, ja. Hvor har man med? Ej, nu rammer det min mave. Ej. Ej.
Men altså, jeg tror det var det for den her chilismagning. Vi skal nok vende tilbage senere med nogle nye chilier, vi skal med. Tak for det.